Aalborg tage rigtig godt imod Trine Fink. Hej, jeg hedder Trine Fink, og jeg er lektor ved Laboratoriet for Stamcelleforskning, og jeg forsker i, om man kan bruge stamceller fra fedtvæv til at behandle kroniske sår. Vi har masser af stamceller i vores krop, mange forskellige typer, og for de fleste så gælder det, at deres funktion hænger tæt sammen med, hvor vi finder de her stamceller. For eksempel, vi har stamceller i øjnene, og de er med til at opretholde vores hornhinde, at vi kan se ud, selvom vi blinker jævnligt og slider på hornhinden. Vi har stamceller i musklerne, og de er med til at gøre, at hvis vi er skøre nok til at gå i fitnesscenter og ødelægger nogle muskler, så træder stamcellerne i kraft og er med til at genopbygge stærke muskler. Men der findes også en undergruppe stamceller, der hedder mesenkymale stamceller, og de findes næsten overalt i kroppen og i særlig grad i fedtvæv. Og vi ved faktisk ikke helt, hvad deres biologiske funktion er. Men når vi tager fra en fedtsugning og høster stamcellerne og dyrker dem i laboratoriet, så kan vi få stamcellerne til at blive til knoglevæv og bruskvæv og fedtvæv. Og hvad vigtigt er, i løbet af de sidste par år har man fundet ud af, at de her mesenkymale stamceller, de kan være med til at fremme heling. Så vi er interesserede i at se, jamen kan man bruge de her stamceller i behandling af kroniske sår. Og især i Nordjylland, så er kroniske sår der er mange mennesker med kroniske sår, for det rammer overvægtige, underuddannede, folk med højt blodtryk, diabetikere. Det er trist, men desværre sandt. I forhold til sårheling, jeg vil lige fortælle jer lidt om, hvordan en sårheling normalt foregår. Man får et sår, så stopper blødningen, der bliver dannet en sårskorpe, og under denne her sårskorpe, så foregår der alle mulige processer. Der bliver gendannet blodkar, der bliver gendannet hud, vævet bliver reetableret. Så i virkeligheden, så kan man sige, at sådan en proces som sårheling er, det foregår ligesom, lad os sige, en gruppe 9. semesterstuderende, der har erfaring med at arbejde sammen, og de skal lave projekt. De ved hver især, hvad de skal gøre, og som regel så er der en i gruppen, der er god til at sætte i gang. En, der er god til at køre noget socialt. En, der er god til at lave figurer. En, der er god til at afslutte. Og når de her studerende arbejder sammen, så får de lavet et projekt. På samme måde med sårheling, der er celler, der sørger for dannelsen af kar, celler, der står for dannelsen af nyt hud, celler, der står for bekæmpelsen af bakterier. Og så har vi så fundet ud af, at stamcellerne fungerer i virkeligheden lidt som en slags vejledere. De er med til at hjælpe processen lidt på sporet, men i en god og velfungerende gruppe, så spiller vejlederen ikke den store, afgørende rolle. Hvad er så udfordringen? Udfordringen er, at når vi skal arbejde med de her stamceller, så kan vi ikke se på en celle, om det er en stamcelle. Ligesom hvis I går ind til et personalemøde på instituttet, så kan I ikke se, om de ansatte, der sidder der, er det vejledere, er det forelæser, er det nogen, der er frikøbt for undervisning. Og der vil I skulle identificere, hvad de var, så kunne I skubbe lidt til dem, ligesom vi skubber til stamcellerne. Lege lidt Sherlock Holmes. Så når de der folk sidst på personalemødet sidder og slår mig hen, så stikker en albu i siden på dem. Og hvis så er der en, der siger, BFI-point, overhead, så er det institutlederen, I har fået fat på. Hvis det er en, der siger, H-index, konsortie, så er det en forsker, der er frikøbt til at være med i et eller andet stort projekt. Men hvis nu I skubber til en, og han siger, samarbejdskontrakt og forventningsafstemning, så er I fat i en vejleder. Og det skal lige siges, hvis nu I finder en, der så siger, problemorientering og kontekstuel faglighed, så er det en bivejleder for plan, og så skal I gå videre til den næste. Så det vi altså gør, det vi gør i laboratoriet, det er, at vi skubber til stamcellerne, og hvis de kan blive til knogle og brusk og fedt, så siger vi, okay, det er stamceller, dem arbejder vi videre med, vi opformerer, og ser, om vi kan give dem en ekstra vejlederuddannelse, der gør, de er endnu bedre til at varetage deres væv. For hvornår har man virkelig brug for vejledere? Det har vi jo, eller stamceller, det har vi jo, når situationen i forhold til et sår ikke er optimal. Når nu vi siger, hvis i stedet for, det var en ung person, der havde fået et sår, og så er det de her 9. semester studerende, der træder ind og laver projekt. Hvis nu det er en gammel person med gamle celler, og så svarer det måske mere til første semester studerende, der skal lave projekt. Hvis så vi sådan gør situationen lidt mere kritisk,
og vil sige, at det er en overvægtig person, der har forhøjet blodtryk, som har forhøjet kolesterol, som er diabetiker, så vil det tage vare til en situation, hvor vi siger, Sofie Carsten Nielsen har fundet på, at det her retskravsgaranti på en kandidatuddannelse, den udløber frem om 4 år. Så til september, så vælter det ind med nye studerende, der heller vi har taget sabbat, men som føler sig presset til at starte på universitetet. Så vi har nogle første semester studerende, der er umotiveret og umodne. Hvis vi så også siger samtidig med, at hvis vi så siger samtidig med, på første semester, alle de rutinerede vejledere, de har arbejdet sammen, og de er nu med i et kæmpestort projekt, så de er blevet frikøbt for undervisning, så alt undervisning på første semester, det varetages af førsteårs PhD-studerende. Samtidig med, at Moodle-folkene finder på, at de vil opgradere Moodle-platformen på semesterstart. Og semestersekretæren med 8 års erfaring er gået på barsel, og hendes funktion skal varetages af kontoreleven, så har vi en kritisk situation. Og I kan godt forestille jer, de her første semesterstuderende, de laver ikke meget projekt. Såret bliver kronisk. Og det er så her, Laboratoriet for Stamcelleforskning kommer ind. Fordi det, vi gør i forhold til kroniske sår, det er, vi går ind, vi identificerer stamcellerne, vi opformerer dem, vi forbereder dem, og vi indsprøjter dem i de kroniske sår. Og det svarer til, at vi gik rundt på universitetet, håndplukkede de bedste vejledere, gav dem en pædagogisk opkvalificering, klonede dem, så der blev nok, og så fragtede dem i busser ned på basis. De der førsteårsstuderende, de skulle nok få lavet deres projekt, og det er det, vi gør på Laboratoriet for Stamcelleforskning. Tak.